Hey dudes, det er Kamkine her, og velkommen tilbage til endnu en fed video, hvor vi i dag spiller endnu flere uhyggelige historier. Vi spillede faktisk sæson 1 af lige præcis det her spil tilbage i 2019, og nu er sæson 2 ude. Og jeg ved ikke, hvor lang tid det har været, fordi jeg ikke har løjet, men den er ude nu i hvert fald. Jeg synes egentlig bare, vi skal tjekke det ud sammen, i fællesskab sammen. Og hvis du er rigtig glad for de uhyggelige historier, vi laver på kanalen, så kan du overveje at subscribe, så ved jeg, du godt kan lide dem. Og smid et like på den her video, så bliver jeg bare mega glad. Dagens første historie er Great Granny. Den har en skærfaktor på 8/10. Det ved jeg ikke, om jeg bare har lidt, men det lyder åbenbart højt. Sørg for, at du har skruet op for lyden. Har vi skruet op for lyden? Vi har skruet op for lyden. Moren sagde, okay børn, så er det tid til at gå i seng. Husk, I skal sove over hos bedstemor i morgen, ikke også? Jackson lagde sig ned i sengen. Jasmine, okay mor, sagde hun og kravlede op af stigen til den. Er det sådan en seng der? Er den ikke lidt livsfarlig i virkeligheden? Jeg tænker, børn og stiger og jeg ved det ikke. Kan man godt kravle op her uden hele tiden at falde ned og dø? Det vil jeg håbe. Moren sagde, okay, så sov godt. Og slukkede lyset. Godnat, mor, sagde Jackson. Godnat, mor, sagde Jasmine. Jeg ved ikke, om det er den stemme, hun har, men det er den stemme, hun havde. Lige der i hvert fald. Moren på vej ud af værelset. Mor, vent, sagde Jackson med rædsel i stemmen. Mens Jasmine bare lå og sov og snorkede som den kanin, hun var med kanindonut hoved på huden. Hvad er der, kære Jackson? Det er bare fordi, vi har da ikke nogen bedstemor. Hvad er det for en bedstemor, du snakker om? Allerede nu bliver det mystisk, og der er slet ikke nogen bedstemor. Der er slet ikke nogen bedstemor! What the crap? Stop med det der! Hvad det? Hvad? Okay, rolig nu. Rolig nu, det er bare et computerspil, ikke også? Der er ingen grund til at hisse sådan op. Moren huskede tilbage på dengang, hendes egen bedstemor havde banket hende, da hun var et barn. Okay, så det her det er moren, der tænker tilbage på dengang, hun havde et rædselsfuldt bedstemor. Har du også en bedstemor, der... Det tror jeg altså. Jeg har på fornemmelsen, at de fleste af jer har en bedstemor, som I elsker, og som elsker jer rigtig højt. Like lige videoen, hvis I synes, at jeres bedstemor er sød, ikke også? Jeg er så ked af det, Jackson. Jeg går i seng nu. Hvad for noget? Okay, så godt, bedstemor, åbenbart. Hvad for noget? What the crap? Jackson lukker sine øjne og begynder at falde i søvn. Jeg tør ikke gå gennem døren nu, Jackson, vel? De sover, drømmer om den bedstemor, de ikke har. Jeg ved ikke, men skal de sove til en bedstemor? Jeg ved ikke, hvad der sker. Granny enters the room. Hvor kom du fra? Hallo, de kommer over til dig i morgen. Du synes ikke, du kan komme uanmeldt her i dag. Vel, det er faktisk pænt irriterende, at du gør det. Granny tænker for sig selv. Jeg kommer til at smadre de her børn i morgen. Du er en virkelig dårlig bedstemor. Det er bare at sige. Altså, du er en virkelig dårlig bedstemor. De fleste børn har en bedstemor, som ikke siger nej til noget, og som altid giver lov til slik og kage og chokolade og sådan noget. Du er en virkelig dårlig bedstemor. Det er bare at sige. Granny tænker, det er nu tid til min hævn. Hvad for en hævn? Hvad snakker du om? Det er to uskyldige børn, de har gjort noget. Hævn op. Hvad snakker du om? Gik lige ind. Det er ikke en ond latter, det der. En ond latter, det er sådan den her. Yes. Det er en ond latter. Ikke, prøv at høre det igen. Undskyld. Jeg ved ikke, det lyder som et eller andet, der er på toilettet. Bedstemor vækkede Jackson op. Prøv at høre her, knægt, ikke også? Hvis du skriger, så smadrer dig. Hvad for noget? Jackson er bange som altid. Jasmine vågner også op nu. Okay, nu stikker det helt af det her. Okay. Jackson, han skriger. Sådan, det er den lyd, han laver lige nu. Jeg sagde, at du skulle skrige, gjorde jeg ikke? Nu vil hele din familie lide. What the... Okay, og hvad sker der for Jasmine? Jasmine, du gemmer dig der. Tror jeg. Okay, det er så fedt. Nej! Stop! Jackson! Nej! Bedstemor! Hvordan kunne du gøre det? Hvad har hun gjort? Bedstemor! What the crap? Nu kommer de i hvert fald... De skal ikke passe til dig i morgen, det er da helt sikkert. Jackson dør. Okay. Jamen, så Jackson så død, eller? Du er nødt til at stoppe. Du kan ikke ødelægge mit liv endnu en gang. Det er for sent nu. Hun har allerede dræbt Jackson, altså. Hahaha! Magten er min! Men hvordan er du blevet så lille? Hvorfor blev du så lille? Jackson, er du okay? Jackson, hold ud lidt endnu. Jeg dræbte Jackson, fordi du kom for sent. Jeg kan ikke lide, når folk kommer for sent.
Hun er sindssygt ind der. Så det du siger er, at du har dræbt Jackson, fordi jeg kom for sent, da jeg var på hans alder. Det er i orden. Det er i orden. Børn kommer for sent. Ja, det er lige præcis rigtigt. Jasmin. Hun tager battlet. Jasmin stjæler battlet. Okay, fint. Jeg kan ikke tro det her. Jasmin hugger Granny ind over snuden. Duk! Jasmin, hvad har du gjort med din bedstemor? Åh, søde Jasmin, du har reddet mig og den næste generation fra onde bedstemor. Jasmin sagde, jeg er så glad for, at vi er sikre, mor. Og jeg kunne alligevel ikke lide Jackson, fordi ham er der bare ikke nogen, der tænker på lige nu. Der er alle ligeglade med Jackson. Hovedet er væk. Og der kommer jumpscare her, ikke også? Nej, det gjorde der ikke. I er alle sammen arresteret for at dræbe Jackson og jeres egen bedstemor. What the crap? Det var ikke dem! Hallo her, politiassistent. Gø og Gokke, det er jo ikke dem. Vel? Oh my god. Første historie. Done. Vi ses. Great Granny. Hun er død nu. Hun kommer aldrig mere igen. Hun er færdig. Hun er stangler, Chris. Historien om Chucky, den onde dukke. Det er faktisk en film. Den kan jeg godt huske. Den har en skærfaktor på 6 ud af 10, hvilket ikke er så meget. Så jeg tænker, den er ikke uhyggelig, vel? Far? Må jeg godt få en ny dukke? Ja, selvfølgelig må det. Selvfølgelig må det. Jeg er den bedste far, du kender. Vel en duk fra hylden her. Dun, dun, dun. Ved du godt, du sælger uhyggelige dukker? Jeg vil bare sige det. Hvis du... Er det Granny, der er på vej der? Det er så mærkeligt der. Britney, tag en dukke fra hylden. Den bliver glad for, den der. Den bliver glad for. Okay, jeg har valgt lige præcis den her dukke ud af alle de andre dukker, som så fuldstændig identisk ud. Der skal det være lige præcis den her dukke, og den skrider Chucky, og det er bare min bedste ven nogensinde. Okay, det er fint. Så lad os gå op og betale nogle penge for den. Ja, goddag. Er det alt, du skal have i dag? Ja, det er det. Ellers så havde jeg nok taget noget mere, skulle du se. Okay, men det bliver 1700 kroner. 1700 kroner for en dukke? Hvad? Er det lavet af guld? Du står bare og smiler. Du har ingen idé om, hvor meget 1700 kroner er. Det kan du lige næsten få et par sko for. Det er præcis, at lige præcis denne her dukke, det er en gammel, gammel sjælden dukke. Som i åbenbart har en hel reol af fyldt af herovre, eller hvad sker der? Åh, okay, så er det helt i orden. Er du sikker på, at du stadig vil have den, Britney? Fordi den er gammel, for at vi ved. Ja, far, den gør den kun endnu federe. Ja, jeg har set til den dukke. Okay, hun er endelig fan hende her, og sindssygt mandigt værelse, mand. Tusind tak, fordi du gav mig den her awesome dukke, far. Nu skal jeg lege helt vildt meget med den. Det var så lidt, Britney. Nu går jeg ned, og så ser jeg, om jeg kan finde noget mad, eftersom vi har ikke 1700 kroner mere, og de skulle bruge til mad resten af måneden, ikke også? Uff, den her dukke er mega tung. Den er også antik, ikke også? Dengang, der byggede de dukker, er sand. Ikke også, den var her mega meget, den der. Okay, det er en god evil laugh. Det er en god evil laugh, det der. Okay, nu lytter du til mig. Nu lytter du til mig, ikke også? Enten så hugger du selv din far ihjel med en kniv, eller så gør jeg det. Hvad for noget? Skal jeg gøre det? Sagde hun, og Chucky gav hende en kniv, som han åbenbart havde. Okay, så derfor den går til 1700 kroner, fordi sådan en kniv, den er ikke helt billig, vel? Det er nemlig rigtigt. Du har 2 minutter, ellers så er du færdig. Britney bliver bange og begynder at løbe og græde af. Far, du er nødt til at smide dukken ud. Den er sygt nederen. Okay, nu stopper du. Det er en gammel, antik dukke, og den var ekstremt dyr. Så lad os lige gå og se op og se den. Ikke? Jeg vidste! Nu har jeg dræbt ham, og du er den næste. Okay, du så en dukke med en kniv i hånden, og så tænkte du ikke, du kunne bare losse den. Du kunne bare give den et los, så var den røget derovre. Så, altså, hallo, hvor farligt kan det være? Nej, Chucky, du må ikke gøre det. Jeg vil gøre hvad som helst for at få lov til at være levende. Alting siger du. Okay. Hvis nu du joiner min klan i Warzone, og så kan vi også samtidig dræbe alle mulige andre i virkeligheden, også i Warzone, men i mest i virkeligheden, og det gør vi sammen, og ellers så dræber jeg dig i Warzone, men også i virkeligheden. Okay, men jeg kender ikke spillet. Kan vi ikke spille Fortnite? Nej, vi kan ikke spille Fortnite! Og det var historien om, hvordan Britney blev til en dukke selv, som nu bliver solgt. Og nu kan man købe begge dukkerne, og de myrder folk, hvis du spiller Fortnite. Historien om Slenderman og Slendrina. Slendrina? Er nogen, der har hørt om hende nogensinde? Scarefactor 9 ud af 10. Okay, så det er den mest uhyggelige historie, vi har set i dag. Okay, så der kommer der jobscare med det samme der. Nej, det gør den ikke. Okay, klasse. Så er det alt sammen tid til at møde jeres nye elev, ikke også? En ny elev? Hvad sker der? Vi har slet ikke plads. Okay, der er en plads der, og der er en plads der. Men stadigvæk, der er corona, ikke også? Afstand. Ja, kom indenfor. Så er jeg glad, de alle sammen. De er super excited. Og tag hende der, hun sover. Hun sover. Det er ikke en særlig god time for hende. Hej, mit navn er Minislender, og jeg er så glad for at starte i skole i dag. Okay, og pigen, der sover, vågnet op. Hun hedder Eloise,
og hun visker til Andrew. Ew, hvorfor ser han så ulækker ud? Jeg ved heller ikke, hvad han virker ulækker ud. Det er bare for den, der kan lade hår. Stop dog af, mand. Læreren begyndte at skrive ting på tavlen. Baby Slender holder godt øje med, hvad der sker på tavlen. Diana kiggede over på Slender og sagde, Øh, Slender, du har tisset din bokser. Mens alle de andre børn grinede helt vildt. Og... Hvad er jeres sygdomsskifter der? Mig? Tisse i bukserne? Nej, men jeg tror, at du har tisset i bukserne. Ja, det tror jeg nok. Det tror jeg nok, det vil jeg gøre. Der er tis på bordet i hvert fald. Slender, kan du så sætte dig ned? Det må du slet ikke i min team. Jake løber ud af lokalet. Eloise, vi smutter. Hvad sker der? Ja, nu har jeg så smittet Diana. Dit navn er nu Slendrina. Hvad vil du gøre med mig, Slender? Hvad? Nu ligner jeg dig, bare med hår. Alle de børn, der griner af mig. Hvordan dræber vi dem nærmest? De sover alle sammen ude i skoven hver fredag. Lad os tage dem klokken 3 om natten. Det er super god idé. Hvor blev læreren egentlig overhovedet af her? Det næste fredag ude i skoven. Gutter, er jeg sikker på, at det er en god idé at gøre det i dag? Det er bare fordi, der var et monster i skolen i går, og vi grinede monsteret, og nu er det sur på os. Stop af, man! Jake, du er sådan en tøsdreng. Det skal nok gå. Det er fint. Godt, hvor er de andre egentlig hen? Jamen, det er det, jeg prøver at sige, ikke også? Eloise, hun kommer ikke i aften. Det gider hun ikke. Der er et monster alt muligt. Okay, Jake, ved du hvad? Tig stille. Ros, ved du hvad? Jeg er færdig med dig. Jeg gider ikke det der monstersnak mere. Okay, så er der tilbage til monster. Der er ikke igen! Godt arbejde, Slendrina. Du fik Andrew. Hvor er Andrew hen? Skræmte du ham bare væk, eller? Slendrina, nej, jeg beder jer. Ikke mig. Vent på min bror, han er meget større end mig. Jeg held og lykke med at løbe væk, Andrew. Det er bare fordi, vi har faktisk en baby Slenderman. Okay, det var hurtigt. I løbet af en uge, så har de fået et barn sammen. Det er hurtigt. Det er meget hurtigt. Wow. Du skal join us, Jake. Kom nu. Tilbage i skolen undrede Eloise sig over, at hun var den eneste, der var der. Hvor er alle de andre henne, Mr. Davis? Ved du det? Hvor skal jeg være det fra? Jeg er offentlig ansat, ikke også? Hvis de ikke kommer, så kommer de ikke. Jeg er da ligeglad. Vi mangler stadig Awoni, Ouija Board og Jeff the Killer. Og de begge to VIP only har 10 ud af 10. 10 ud af 10. Oh yeah. Hvis ikke du allerede havde lagt mærke til det, så kommer jeg rundt i hele landet til efteråret med mit helt eget live show Game Alive. Og jeg håber rigtig, rigtig meget, at du har lyst til at komme ud og se det. Jeg kan godt love dig for, det bliver mega sjovt, og jeg glæder mig helt ekstremt meget. Du kan finde billetter og turplan inde på komkin.dk, og så håber jeg bare, at vi ses til Game Alive.